Det var da vildt, vildt, vildt. Godmorgen fra den blå planet-agtig. Ved du, hvad jeg tror? Godmorgen, venner. Velkommen til endnu en vlog på min kanal, og velkommen tilbage til at... Til hvad? Til at jeg er i Aarhus, måske. Jeg er stadig her. Hvis jeg har set min sidste vlog fra min fødselsdag, så ved I godt, at jeg er her, og at jeg skal være her i noget tid. Men i dag, der er det simpelthen blevet den 7. februar, så jeg har ikke vlogget nogen dage, og det har jeg virkelig haft brug for det er som om, jeg har haft tømmermænd. Agtigt. Jeg har virkelig bare haft low energy. Men nu er jeg tilbage med vloggen, og klokken er lige nu 20 minutter i 11 om formiddagen, og jeg er i gang med at gøre mig klar, fordi at jeg simpelthen snart skal ud af døren. Og det sker, fordi jeg skal mødes med Marie, og hvis I ikke ved, hvem Marie er, så sluk. Ej, for sjov. Hvis I ikke ved, hvem Marie er, så er det min gamle roomie fra Aarhus. Jeg boede med to piger. Jeg tænker, at de fleste af jer godt ved det. Hvis jeg kun har fulgt med, siden jeg boede i København, så boede jeg jo i Aarhus før, hvor jeg havde to roomies, og det var Sofie og Marie, og i dag skal jeg mødes med Marie og spise morgenmad. Så det glæder jeg mig til. Og hun er simpelthen bare en skide dejlig pige. Nu vil jeg lige putte noget på min øjenbryn og noget på mine øjenvipper, og så kommer Marie hernede i Vestergade, så finder vi en lille dejlig morgentallerken et sted. Det er faktisk bare det, jeg ved, der sådan kommer til at ske indtil videre i dag. Ellers så tager vi dagen, som den kommer. Jeg tænker, at det bliver sådan en typisk Aarhus-dag. Følg med og hygge jer. Jeg er blevet klar til at gå ud af døren, men inden jeg gør det, så skal jeg lige vise jer nogle forskellige ting og sager. Og det første, det er, da jeg var i Aarhus for nogle gange siden, det er længe siden, der købte jeg den her taske. Og hvis I kan huske det, så er det skide godt gået, fordi så følger I med. Den har jeg simpelthen bevidst ladet blive her, fordi jeg ikke havde plads, da jeg skulle have den med hjem. Nu vil jeg skifte over til den her taske igen. Kæft, hvor har man meget lort i en taske. Jeg har ikke kunne finde mit AirPod etui. Ej, nu er det løgn, at det her det hele tiden har ligget i min taske. Prøv at se, den er tom, fordi jeg har kun kunne finde de der dutter. Ej, så er man også fra forstanden. Nu er det hele jo godt. Nu har jeg alt, jeg skal bruge til dem. Mit kort, der bare ligger løst nede i min taske, det er typisk mig, når jeg har en pung. Lige her. Ej, cute, så har jeg lidt billede af mig og Anders Theodor og Emil Olsen. Fra et event, vi engang var til. Hvad var det for et event egentlig? Men der er faktisk også noget andet, jeg skal vise jer. Og det er fordi, hold da op, en blå type. Det var fordi, at i forgårs, der holdt jeg fødselsdag for min fars familie, og der fik jeg lige en lille gave. For det første, så fik jeg et gavekort til Jysk på 1000 kroner. Det kan man altid bruge, og det havde jeg faktisk også ønsket mig, for jeg gerne havde noget nyt sengetøj. Den elkedel, som jeg har hjemme i København, den er fucking dårlig. Den er mini, der kan være til en kop kaffe, så larmer den røv meget. Så tager den et år om at koge, og den er grim. Så jeg har fået den her nu. Nu har jeg lige prøvet den her hjemme hos Ralle, men den er så flot, og den er fra Hey, og jeg er så glad for den. Så den vil jeg bare lige vise jer. Flot beige farve og passer til alt. Nu skal jeg til at afsted. Jeg er sulten. Meget sulten endda. Hej, Marie! Hej, vi har bare haft begge tid, nemlig. Det er fordi, vi begge to har været inde i bag. Skal vi snakke med Søren? Jeg har nemlig snakket lidt med Søren i dag. Ja, lidt godt. Ja, der er Graham Witherspoon outside today. Hold da op, English talking person. En filter. En filter med mælk, ja. Jeg vil gerne bede om en cappuccino. Stor eller lille? Stor. Stor? Ja. Nej, det passer ikke. Hej. Ja. Yeah. Jeg kommer bare ud med. Tak, tak. Kom med mig. Hej, Marie. Hej. Vi så os ikke sidst. Nej, det gjorde vi næsten ikke. Jeg holdt fødselsdag, og jeg var ikke til stede. Nej. På min egen dag. Det var du ikke. Vi ledte efter dig. Mm, jeg havde det ikke så godt. Det gik ikke så godt. Se, hvad der er kommet til os. En lille bolle med ost. En lille bolle. Det er kaldt BMO. Ja, det er fandme lækkert. Vi sidder by the way på Street Coffee. Westergade. Mums. Nu har vi spist vores BMO. Der kører tit biler hernede i Vestergade. Og de skal fandme levere varer til. Jeg ved ikke, hvad for nogle butikker, der ligger her, men de skal i hvert fald levere varer til dem alle sammen. Og Marie er flyttet sammen med sin kæreste. Ja, jeg er flyttet sammen med min kæreste, og jeg er flyttet fra... Det er så løgnet. Vi er flyttet fra mig. Og føler mig meget voksen, fordi jeg har også et voksenjob. Jeg er sygeplejerske. Jeg arbejder ude på Skejeby med mennesker, der fejler noget op i hovedet. Neurologisk sengeafsnit hedder det. Nu er vi gået, og nu går vi lige ind i den her lille genbrugsbutik, fordi Marie hun vil rigtig gerne have den jakke, der hænger lige her. Nej, det var en joke. Hun skal ikke have den. Byens bedste 2022. Nej, hvor flot. Jeg har fundet den til dig. Jeg kender hende her. Hun er med i Girl Talk. Ligner Marie. Man kan finde mange gode ting herinde. Det kan man. Ja. En buddingform løb herned, hvis jeg har brug for sådan en. Ej, den er lidt hyggelig, den her, på en grim måde. Ja, den er virkelig grim. Den er virkelig grim. Kan du huske sådan nogle her blyantspidser? Nej! Det er en rigtig... Så kunne man samle det hele hernede og så tømme. Det er en folkeskoleting. Ja, så stod der sådan her, så kunne man bare spidse. Ja, 25 kroner for kaffekander, de skulle sidde, så kan man lave en lille te eller kaffe. Ej, ja. Hold da op! Skål! Det er derfor, man får på Proud Mary, hvis man bestiller en stor. Den er større end mig. Altså, så bliver man stiv. Ja, det er det. Bare med to. Altså, de har virkelig meget tøj herinde. Det er sådan, man bliver lidt snydt, fordi det ligner ikke en genbrug med tøj, når man går ind. Nej, det er faktisk rigtigt. Er det ikke rigtigt? Jeg skal hende her med hjem.
Hun er nemlig rigtig sød. Hvem køber en creme ind i en genbrug? Stop. Stop med det. Hun er meget sød. Jeg har ikke et hattehoved. Jo, lige den der kan du godt. Ej, hvor det klør i min pande. Kender I det, når man har hue på? Så kommer det simpelthen til at klø så meget her. Det bliver for meget, hvis man hej, hej. Den er da sød. Den er god til dit hår. Den er god til mit hår. Ja, altså hvis jeg havde sådan en på, ville mit hår gå i et. Nå, vi var i genbrug, men der var ikke lige noget for os. Ikke lige i dag. Det var lidt ægelt derinde i dag. Ja. Så nu går vi op ad Strøget i Aarhus. Vi finder en to-go kop kaffe på vejen, fordi det er hyggeligt. Som man lige kan gå med her i hånden og varme sig på. Så kan man lige varme sine hænder på den. Vi skal have en lille kaffe her fra normalt kaffested. Ja, er det 12 kroner? Ja. Jeg er spændt på det. Jeg har aldrig smagt det, og Ralle han laver ikke andet end at svine det til. Altså, det smager sgu fint. Det er fordi, han er snobbet af helvede til. Det er jo fordi, han ved noget om det. Jeg ved jo ikke en skid. Nej, vi kan drikke alt. Det kan ikke være helt ringe, det her kaffe, fordi der er kø altid. Der er altid kø. Ja. Ralle, du skal lige lukke nogle gange. Ja. Kaffe latte. Dobbelt shot. Nu er det spændende. Skål. Vi skåler. God. Den er god. Jeg er bange for at brænde mig. Marie har fået en flat white. Jeg har fået en kaffe latte. Jeg ville hellere have en kaffe latte, for den er lidt større. Jeg vil godt lige sige, at det er en udmærket kaffe. Ja. Men vi kan også lide alt. Nej, der er min brudekjole jo. De er faktisk begge to sygt for det. Wow. Den skal jeg på, når jeg skal giftes en dag. Det er sjovt, som vi altid kigger. Vi har kigget på brudekjoler før en gang. Kan du huske det? Ja, det var nede i der ja. Under vores rallebrud. Vester, yes. Ja. Det var første gang, han var med i bloggen. Var det? Ja. Vi er lige nu foran Pieces, fordi Marie hun skal prøve nogle jakker, som hænger herude, som hun lige blev helt forelsket i. Hold da op. Så går vi ind og prøver. Hun kan ikke lide den. Ja, det er rigtigt. Den er god. Synes du ikke? Jeg synes, den er lidt god. Kan I se, hvor vi er? Det er så tydeligt, hvor man er. Vi er normal. Normal. Grunden til, at vi har en, det er, fordi jeg skal have en håndcreme, fordi hvis I sådan har fulgt ordentligt med, eller sådan trofast, så ved jeg, at jeg har et problem med at pille i mine neglerødder. Og det er ved at gå rigtig galt nu, fordi der er blevet koldt udenfor. Så nu skal jeg lige have noget at smøre op med. Det er bare det. Jeg har fundet, hvad jeg skal bruge, og det er en håndcreme, og jeg aner ikke, om den her er god, men den er med aloe vera. Så nu prøver vi. Og så fandt Marie dem her, som er sådan nogle moisturized overnight hand mask-agtigt. Hvor der skal være noget creme indeni, som gør, at man vågner op som en hel person. Yes. Så det prøver vi. 17 kroner, det tror jeg går. Og hvad skal du have, strømpe, Grete? Det er fordi ude på mit arbejde, der har jeg sådan nogle birkenstok på, så der har jeg tit glimmerstrømper for lige at pep det op. Så er jeg løbet tør for den her. Og den er bedst, den bruger jeg også. Puder. Og så skal jeg have en ny ansigtscreme, for den jeg har derhjemme. Den er ringe. Og selvfølgelig. Hvad skal jeg have, siger du? Den. Ja, den er. Ej, men det er godt nok for mange forskellige ting. Hold da op, se, ja. Se, de der. Ej, det er da vildt. Ej. Den der har jeg. Det har jeg også. Jeg har også sådan en. Vi går herind, hvis I lige er lidt friske. Vi skal godt nok få så meget. Nej, jeg troede også kun, man kunne få lidt. Jingle balls. Hvor skal de hen? Ind henne. Jeg har købt en Red Bull, fordi jeg er en type. 10 kroner er normalt, det kan jeg ikke stå for. Jeg købte de her nudler, og jeg vil bare lige sige, at de smager pissegodt. Det er åbenbart de bedste i byen. Skal du godt lys på den? Det er det, jeg skal have. Et lys, der er sjovt. Du er simpelthen sød. Hej. Ej, den er da sweet. Hvordan skal sådan en her sidde? Jeg vil ønske, at jeg havde et hattehoved, Marie. Vi er inde i bane på Aarhus Gågade, og jeg har aldrig været inde i den her bane før. Ja, den er sej. Den her kasse også noget. Jeg er vild med pink for tiden. Jeg ved ikke, hvad det er. Hvad siger vi? Ej, jeg er sød. Jeg er faktisk fucking nu, så. Jeg mangler bare ikke tasker. Jeg har fundet en fed taske, jeg vil have. Det her net er røvsejt. Kan man have den sådan her? Ja da. Den er fed. Kan du se den? Det er en taske, hvor der står mit navn på. Men jeg mangler ikke, så nu køber Marie. Den er pisse sej. Jeg synes, den her er mega sød. Og så synes jeg også, det her er røvsejt. Den her, den er fra Visk, hvis I er interesseret. Vi finder lige ud af det her i Biksen. Vi har været i bane nu og fået købt nogle ting. Jeg har købt det her, for jeg er åbenbart blevet lyserød. Ja, det er din nye yndlingsfarve. Ej, du har mange farver. Blå, den gule og den og grønne negle. Hold da op. Ej ja, jeg er blevet en colorful girl. Og så er jeg en brun en. Og Marie har købt en ny bag, som vi viste derinde. Se, hvor flot. Ding dong. Ja da. Nu vil jeg lige fortælle, hvad mine planer er, fordi Marie skal til at hjem nu. Jeg skal op på Bix, hvilket er lidt random, fordi normalt så er det jo fordi Ralle er deroppe. Det er han ikke i dag. Desværre, jeg vil ønske han var, men jeg skal op på Bix, fordi jeg skal op og lave noget content for dem, fordi jeg har jo et samarbejde med ham, der ejer både Bix og Cross og Åland og Sigge Trøjborg. Der skal jeg op. Jeg dig. Så der vil jeg simpelthen bare komme op nu. Så nu ses vi, Marie. Kan I have det? Jeg kommer op på Bix simpelthen, og der er søde, dejlige, smukke piger heroppe. Vi har Signe Marie, og vi har Møller. Juhu! Juhu! Og noget, jeg kan se, det er, at der er kommet det her, hvor man faktisk kan købe alt muligt.
hjemmelavet gejl, folk har stillet herop. Kan man stadig få ting herop egentlig? Ja. Man skriver til Bix, og så kan man få sit eget hjemmelavet show herop. Så jeg har fået en dejlig kop kaffe. Skål. Og det er dejligt. Hvis vi lige skal kigge på de sager, som står herovre, så er der jo lidt forskellige. Man kan købe noget kald på kunsten, noget hæklet, bøllehatte og tasker, en masse. En masse hårde klipse hernede. Det er nemlig Møllers. Så kom forbi og kig. De her, de er så flotte. Det er dem, vi altid drikker kaffe i heroppe. Der er også kommet nye op på væggen heromme. Og jeg er ikke god med hatte. Jeg er så træt af det. Ej, den er slet ikke god. Vi siger nej til mig og Hans. Men altså, de klæder nogen. Og nogen er ikke mig. Prøv det. Ja. Vi har også en lille halskæde, som er strikket og hæklet noget. Tada! Den er god til dig, det tror jeg. Jo. Det synes jeg. Jeg synes sagtens, du kan. Ja. Det er godt. Det er skide godt. Det er flot. Eller en nipples kommer. Ej, ja. Det kunne jeg jo godt finde på i byen. En. Nej, en på hver. Nå, ja, smart. Fuck, så er man en type. Der er simpelthen kommet en dejlig sol over Smilets by nu. Skønt, og især når man går rundt udenfor. Det blæser heller ikke så meget mere. Men jeg er gået fra Bix, og nu er jeg på vej hjem til Berlin. Hun er kommet hjem fra arbejde. Hun er på arbejde i dag. Nu stiller jeg mig lige her og snakker færdig. Vi har snakket om Incidenten som dræber, fordi at der er kommet en ny sæson. Vi vil gerne se den sammen, for den skulle være ret uhyggelig. Så det tror jeg, vi skal her en af dagene. Måske i dag, måske i morgen, måske en anden dag. Lad os bare se på det hele. Lad os tage det hele fuldstændig, som det kommer, som jeg plejer at sige. Så er jeg tilbage i Ralles lejlighed. Og jeg er sulten, og derfor har jeg simpelthen købt en pakke nudler. Og det er selvfølgelig de bedste i byen, yum yum, med kylling. Og så har jeg lyst til en Pepsi. Så det har jeg købt. Og nu er elkæden i gang, og jeg er så glad for den elkæde. Det kan jeg love jer for. Så skal der bare lave nudler, skal der. Det er faktisk lige, hvad jeg har lyst til. Helt aldeles. Jeg forstår ikke folk, der ikke kan lide nudler. Det er så lækkert. Nadine er hjemme fra job. Hun ligger lige inde ved sig selv og tager et lille nap. Fordi det var brug for, hun har været siden klokken ostehøvel i morges. Så det skal hun bare have lov til. Så der nudles lige om et sekund. Det er jo lækkert. Er I med på, hvor lækkert det faktisk er? Og en anden fun fact, det er, at mit yndlingsnudler, det er jo faktisk suppen. Så er man også specielt. Jeg sidder bare her og hygger mig i Ralles lejlighed helt alene. Det er sgu underligt, han ikke er her. Og hvis nogen skulle have misset den fra min sidste vlog, så er han ude at rejse på en detox-tur. Så er der en, der hedder Bettina, der er vågnet fra hendes lur. Så nu skal jeg ind og hygge lidt med hende, og så tror jeg lige, vi skal finde ud af, hvad vi har lyst til at lave. Om vi sådan vil lave noget, eller om vi bare vil lave ingenting. Hold da op, hvor er der mørkt. Er du fresh? Nej. Jeg vil ønske, at jeg kunne bære sådan en beanie. Bære en beanie? Jeg synes ikke, der er noget mere sexet end fyre med sådan en hue her, og det mener jeg. At jeg kunne bære sådan en tophue. Ja. Jeg ligner en spade. Jeg ligner en havnearbejder. Nadine, hun kan om nogen rocke sådan en hue, og Ralle kan sat med os. Hej. Der er en her, der er frisk. Jeg kunne sove mere. Godmorgen. Se, hvad jeg har købt i dag. Ej, flot farve. Er det ikke sejt? Jo. Jeg sidder og får mig en makron. Prøv at sige det, jeg skal til at sige nu. Og nu får jeg mig en dejlig kop kaffe, som Bettina lige har lavet til mig. Ja, det er rigtigt. Det var lige det, jeg skulle sige. Ja, det tænkte jeg. Og i dagens anledning drikker vi sort kaffe, fordi der er ikke nogen af os, der har mælk. Det her det er faktisk en fucking sød kop. Hvem har du fået den af? Ralle. Sødt? Ja, er det ikke cute? No, jeg ved ikke, hvorfor jeg har købt makroner. Det ved jeg heller ikke. Det er godt nok ikke en særlig lækker snack. Jeg lige skal sige en ting eller to. Så er det simpelthen godt nok blevet mørkt. Kan I se mig nu lidt? Vi sætter lige en lille blitz på. Goddag. Vi har taget en beslutning om, at vi går hen i brusen lige om lidt og køber et stjerneskud eller et eller andet andet til aftensmad. Fordi at jeg ved ikke, hvorfor jeg har virkelig lyst til stjerneskud. Jeg har også lyst til fisk. Helt ja. Ekstremt. Ja. Fiskefjes. Ja, så det gør vi. Og så holder vi movie night, aka serie. Og vi håber, Emma hun kan være med, fordi hun vil også gerne se den. Lige om lidt går vi i brusen, og så går vi i brusen. Og så er det brusen. En rigtig brusen, ja. Den ligger her. Nej. Vi er klar til en lille tur i brusen, og jeg har lige lånt Bettinas kasket, fordi jeg vil gerne være sådan en, der kan med en kasket. Så nu prøver jeg. Har du fået min kasket på? Det har hun. Og jeg ligner en, der burde gå hjem. Jeg ville ønske, jeg var typen. Nu er vi kommet i brusen, og det er meget spændende, om de har et stjerneskud. Fordi det er det eneste, vi begge to har lyst til. Kommer blå kisser. Blå kisser. Ja, det var da vildt. Det er 20 år for Hvad mangler hun? Se, hvad vi har fundet. Ja, de ser gode ud. Det her ser også lækkert ud.
De her, de ser til gengæld møg tørre ud. Emma kommer og sætter den, som dræber med os, og vi skal alle tage et stjerneskud herindefra. Så tager vi dem her. Så er vi tilbage igen med vores stjerneskud, og vi har købt en kakao. Vi begge to havde virkelig lyst til den her, og jeg skal have et glas, og det er nu. Og det er simpelthen bare helt i orden at tage vinter. Tak for det. Tak for det. Det er fint, Tudor. Så er det spisetid, så nu venter vi bare på lille Emma, der kommer og spiser et stjerneskud med os. Og så har vi den, som dræber, klar lige her bagefter. Hej Tina Turner. Hej vlog. Hej vloggen. Hej, jeg har solskulde i hovedet. Duft mig. Har du det? Jeg var bleg, og jeg fik et panisk anfald af at være så bleg, ikke? Hold da fest og farve. Fuck, du er egentlig brug. Ej, men det er fordi, jeg skal skylde sig, ikke? Hold da op, solskulde. Nu skal vi altså spise. Ja, vi er sultne. Hej vlog. Jeg er kommet, som I jo så. Jeg var lidt overrasket over, at I stod der og kiggede på mig. Nu skal vi se den, som dræber. Ej, hvor ser det hyggeligt ud. Det er hyggeligt. Hej Bixen. Jeg får mig lige en lille pære, for den er mumpes. Hvad vil du sige? Godnat. Vi sover nu. Klokken er blevet over 12, og vi... Stop, Emma. Hvad med du ligger anden på mig. Åh, ja da. Ligger anden. Okay, jeg bager på det åbenbart. Jeg skal prøve den her i nat. I nat? Nå, nu vil vi gerne sige tak for i aften. Vi har set den, som dræber, og jeg kan aldrig sove igen, fordi den er uhyggelig. Nå, jeg skal cykle hjem alene. Ej, hvor ikke sjovt. Nu siger vi tak for kaffe og godnat for den her vlog. Hvis I nåede her til videoen, så gå ned og skriv. Ej, hvor ser det hyggeligt ud. Tak for i aften. Vi ses i min næste vlog. Hej. Jalla, bye.